Her har vi Mitto. Han er lidt filteret. Han er en lille malteser. Jeg prøver nu at skære nogle af hans filter op med en saks, inden jeg forsøger at børste i dem. For ikke bare at klippe dem alle sammen af. Man kan gøre det, at man tager fat og stikker ind. Og holder fingeren helt inde ved huden, så man ikke kommer til at få fat i huden. Man kan ikke gøre det, hvis de er fuldstændig totalt filteret, men når det er sådan nogle filter, der sidder lidt forskellige steder, blandt andet der, hvor der er friktion fra selen, så kan man gøre det. Når man så har gjort det, så kan man så prøve at børste lidt i det. Se om man kan få børstet nogle af de der filter ud. Vi kommer tilbage senere.